hvor der står en balkon, en pige op på en balkon. Ja. Og så er der en mand, der prøver på at komme i kontakt med ja, hende. Ja, ja. Den er faktisk vigtig, den linje. Ja. Vil du gerne have, at vi tager den en gang til? Det kan vi godt. Altså, ja. Jeg klarede perfekt mit olé. Jeg elsker dans og god musik. Ja, ja. Okay. Viva España, ja, ja. Og åne skinner romantik. Viva España. En serenade på en balkon. Viva España. Og mad på ægte spansk fasong. España por favor. Når man bliver ældre og alligevel prøve at få fat i nogle af de ting, der giver mening i livet, og det, der giver livskvalitet. For eksempel musikken. Så der svingede vi. Hun får bare de gamle til at blomstre. Og begynde. Ja. Okay. Efter 14 dage i det smukke Spanien, er jeg forelsket i alt, hvad der er spansk. Jeg er aldrig træt af vin. Og selv sproget er mit yndling uden dansk. Og mad på ægte spansk fasong. Viva España. Og mad på ægte spansk fasong. España por favor. Det var altid godt nok, så det var endnu bedre. Man skal pleje, lege og lære. Og det er jo det, Mette står for os. Det er legen. Hvis man, mange steder glemmer man at lege med beboerne. Kum. Og prøv at sige. Kum. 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 Og så siger vi. Kum. Det startede sådan, at et par gange, jeg var inde hos hende, så kunne vi ikke lige finde ud af, hvad vi skulle synge. Jeg kom til hendes stue, og hun var lidt deprimeret og sad med nedrullede gardiner. Og jeg tænkte, jeg vidste, hun havde sunget meget i sit liv, og jeg tænkte, nu skulle jeg prøve at finde en genre, hun kunne lide. Og jeg prøvede med lidt forskelligt, og det var ikke det helt rigtige. Så en dag, så sang jeg We Shall Overcome og spillede på min guitar, og så vågnede Inge op og sagde, det der, det er mig. Kan du huske, vi fandt hinanden den dag op på dit værelse? Ja. Hvor jeg tænkte, nej, hun gider ikke at synge Katinka, Katinka og alt det der. Nå. Så sang jeg den der, så sagde du, det der, det er mig. Nå, ja. Og så fandt vi hinanden gennem nå, den ja. Musik. Nej, ja, det. Ja, det. Ja, det. Sådan er det jo. Sådan er det jo. Du kan gerne synge lidt dybt, ikke Inge? Jo, det. Kan vi prøve den her? Du, we shall overcome. Nu. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Tom. Os. I hvert fald i de gamle danske. Jeg ved ikke, hvordan det bliver med de nye generationer, men vi har jo sunget i salmebogen, og vi har sunget i højskolesangbogen, og vi kan virkelig de gamle sange, og dem bør man jo blive ved med at huske. Så det er rigtig godt. De bliver så glade, og de bliver beroliget af det, og glæder sig, og ja, og glæder sig til næste gang, Mette kommer. Og det var en god ting. Så blev vi enige om, kunne I ikke prøve at gå op på første sal, som er vores demensafdeling, og lave noget liv. Og det er helt fantastisk. De går derop, og der bruger hun jo faktisk, og det var en god oplevelse, der bruger hun de andre beboere til at underholde sammen med de demente.
Og det får de demente til at synge, og det får bare, der er sådan gang i den etage, når hun er deroppe, og det er rigtig, rigtig spændende. Først den ene vej er så, den anden vej er tju, og tju, og skum og dreng. Først den ene vej er så, den anden vej er tju, og tju, og skum og dreng. Skum og drengen er en svin, for han drikker brændevin. Skum og drengen er en svin, for han drikker brændevin. Jeg har jo set, at vores aktivitetsniveau er steget faktisk. Sådan i dagligdagen, at beboerne hjælper lidt mere til, og de kommer her i forleden uge, hvor vi har noget teater, der kom de jo nærmest danserne ned. Nogle, som plejer at gå tungt med rollator, de kom jo nærmest danserne og tænkte, hvad sker der her? Og var så glade og ringede selv til, til deres familie, og nu skal I høre, og vi har lavet teater. Så det er jo fantastisk. Og det er Mettes fortjeneste. Sangcaféen foregår sådan, at alle har en sangbog eller et sanghæfte. Medmindre vi synes, at vi synger noget, vi kan uden ad, og det gør vi også tit. Men ellers har de et sanghæfte, og så bliver vi enige om, hvad synger vi, eller også så kører det derud af. Fordi der er masser af glade mennesker, og der er masser af idéer hos alle. Både personalet og hos de ældre. Og det er svært at stoppe igen. Ja. Det gælder også for de ældre. Det gælder for de ældre, ja. De siger, skal vi ikke lige have en til jer? Skal du allerede gå? Og jo, det løfter virkelig. Ja. Det kan man mærke. Og han skal gå i skole. Vi skal have et andet. Jeg har opdaget, at den effekt, jeg kan have på beboerne, og de har på mig også, det er en gensidig glæde ved at synge. Og der kommer altså en energi, når vi synger. Og jeg bliver også meget energifuld, og samtidig begynder jeg også at danse og svinge lidt rundt med en kørestol og grine og pjatte. Men humøret, det stiger helt sikkert. Og det er ligesom, vi kommer ind i nuet på en måde, der gør, at vi kan føle, at vi er unge stadigvæk, eller vi er bare der, hvor vi er. Det er rigtig dejligt. Så er det godt op at rasle med det, ikke? Så det sådan kommer ud i luften. Så er vi tom karameller. 1, 2, 3, nu. Tom karameller. Vi spiser tom karameller. Tom karameller. Vi spiser tom karameller. Hun har sådan en stor bredde, så hun når utrolig meget, når hun er her. Pengene er givet virkelig, virkelig godt ud, fordi man får så meget ud af de penge igen, i form af glæde og
og sjov og ballade, ikke? Og hun forstår både at få, hun forstår for en hel afdeling til at blive glade og komme op og køre for beboerne. Beboerne kommer nærmest selv ud af stuerne, når Mette begynder på klaveret, ikke? Sammen med Frans, som måske synger Elvis, eller hvad det nu er. Så det vil jeg sige, det er en succes af høj kvalitet. Mette er jo mit musikalske instrument, kan man sige. Jeg kan slet ikke klamre, hvis jeg ikke har Mette. Så hvordan føles det, når hun kommer her om tirsdagen? Når hun kommer? Det her, når hun kommer her. Men når du kommer her ind og skal i gang med at synge, hvordan får du det her? Nå, jamen, så begynder tonerne at fare rundt i hovedet på mig. Altså, jeg begynder ikke at stå og fække med andre eller noget som helst, men altså, jeg hører musikken, før den bliver spillet. Så bare hun slår den første tangent, altså, så er jeg helt over i den kant. Man kan se det, altså, og mærke det, det er... Ja. Ja, det var... Ja, det er der, vi har et godt sammenspil, så... Så det er dejligt, når hun kommer? Ja, det er det. Absolut. En svær dement dame, som har været, som hun har været lidt operasanger, ikke professionel, men hun har selv lejet Othello-logen og inviteret til koncert med hende selv. Og det og jeg kan se, hvor smuk hun har været. Og det formåede Mette at få frem til den her revy, vi lavede, hvor fru Seligman stod og sang det smukkeste melodier, hun kunne få frem, og det formår Mette. Det er der ikke ret mange andre, der formår at få frem. Det formår Mette at få det skjulte frem. Folk med demens, lettere eller sværere grad, når de synger, så får de en helt anden klarhed i sit i udtrykket. Ja, jeg har arbejdet med en kvinde, som mange har ikke rigtig troet, hun kunne læse sangtekster, men så har jeg arbejdet med, at hun skulle lære en bestemt sang, og det er Jeg elsker de grønne låne. Og jeg har arbejdet meget med hende intenst op til vores revy med tekst og det hele. Hun sang den fejlfrit til vores revy. Det var helt fantastisk. Det var rigtig rørende. Jeg sad lige ved siden af hende, og med gitaren. Jeg ville godt have spillet på klaver, men jeg ville hellere vælge at sidde ved siden af hende, fordi så hun ikke blev ukoncentreret. Det var meget rørende. Det er en fantastisk. I skulle se hende der, fru Seligman. Du så hende, hvis fru Seligman, hun har næsten ingen sprog. Hun har næsten ingenting tilbage, men når musikken kommer, så... Og så kan hun altså bare lave de skønneste lyde. Det var fantastisk, ikke? Så bliver hun virkelig den gamle fru Seligman, ikke? Titte til hinanden, titte til hinanden, du vidste med det ene på byen, skød et par små beskede lyd. Blinke til hinanden, blinke til hinanden, mødes i kælen blik, så det lille hjerte siger ding, ding. Og så 1, 2, 3, små smiler så ud og kigge til hjerne, ud og gå under himlens små lanternet. Tid til hinanden, tid til hinanden, og en lille kys måske. Det er hjertets A, B, C. Så synes jeg, det gælder om at få det bedste ud af livet, ung, ældre eller gammel.
Men også når man kommer på plejehjem, da det ikke er let for alle at bo på plejehjem. Det kan være forbundet med stor sorg at skulle tænke på, at det er den sidste tid i ens liv. Alt for mange plejehjem, der bliver beboerne plejet, og så bliver de sat i en kørestol, og så sover de resten af dagen. Og det er jo ikke særlig smart, for det kan man ikke leve af, siger Katie Eriksen. Så begynder jeg med, at vi har det. Ja, jeg skal lige spille dig et forspil. Ikke en aften, de andre, ikke klokken et. Mødet på slutten med dyrnet, natmad med frit. Jørgensen tog hjem med en skorvogn, og Nielsen med bussen. I der sidder her og tager afsked med sjussen. Jeg har det. Gør det til, specielt til forstandere, som tænker, at de ikke har penge til noget. Man får rigtig meget for de penge, Mette skal have, for at komme ud som terapeut. Og man kan jo købe en pakke hos hende med 10 gange undervisning, eller hvad hun nu tilbyder. Og så kan man prøve det, og så kan man se, hvad det gør. Jeg oplever ofte, at beboerne, som jeg har musik med, at de kommer og er glade for det, vi har lavet. Og jeg hører også ofte, at hvornår kommer du igen, og er vi allerede færdige, og kan vi ikke synge den, som vi også sang sidste gang? Og sådan. Altså, at der er ligesom en forventning om, at der sker noget godt, når vi er sammen. Hun er god til at, jamen, hun er god til at kalde folk til live, vil jeg sige. Det er hun bare. Rigtig, rigtig god til det.